Han får telefon. Ja, hvor mors hånd hen? Mor kan slet ikke selv finde sin hånd. Kan du holde der? Se, så mærker du efter. Ja, så mærker du, hvad det er for en Jeg hånd. vil også gerne prøve. Nej, ikke? Nej, du er dygtig. Jeg vil også prøve. Ja, ja. Jeg også. Ja. Du er dygtig. Ja, du mærker på mors. Hvad var det nu, man skulle sige, Mors hvis man fingre, begyndte at ikke blive også? for hårdt? Skal du bare sige. Ja, se, så stopper du med det samme. Du er så dygtig. Må jeg godt lige lave en prøvetest på ham, hvor jeg lige siger til ham. Så. Sin lille fod der. Og din lille fod der. Jeg vil også Ja, prøve. du Kan er du så tage min fint, hånd Kan. med? Vil du Du lige er tage så min hånd fint. med? Vil du lige tage min hånd med? Så mærker du på fingrene, ikke også? Jeg tager min hånd med. Kan du mærke Lias fingre? Så Lias fingre der. Ja, så mærker du på dem. Ja, ikke mors. Nej, kan ikke lige neglene Mærk der. min. Så mærker du fingrene. Ja, det er så spændende at mærke på dem. Ja, du er så dygtig. Du er så dygtig. Åh, du er så fin. Ja, du er så fin. Så siger du mange lyde, ikke også? Siger du mange lyde? Vil du holde mine fingre? Er det fordi, du gerne vil have mine fingre med? Ja.